Peter Le, han er kendt for at lave meget gode pizzaer, og vi skal hen og interviewe ham. Vi skal have fat i ham, og vi skal finde ham, og han er simpelthen herinde, og vi skal finde ham, fordi at han arbejder sammen med Allan og Erin, hvor de laver nogle meget, meget gode pizzaer, og det skal vi have fat i. Hvor vil I finde noget her? Her går vi hen til ham. De står simpelthen og arbejder lige nu. Lad os se, hvad han siger. Peter Le, ja, og Peter Le, han er simpelthen i gang med at lave pasta i dag. Og det vil sige, at vi ikke kan interviewe ham, men altså en rigtig god pizza. Han fejler i pasta, så man kan ikke interviewe ham. Ej, filmer I? Ja, og vi har Peter Le og Allan her, og vi skal simpelthen spørge dem om, hvorfor er det, I putter det ulækre stads i jeres pizzaer? Og hvordan kan I forsvare jer selv? Hvad vil I sige til alle dem, der har spist jeres pizzaer? Ja, altså, der er ingen, der har sagt, at spærm er usundt, ikke? Så det er fuldt af næringsstoffer. Jo, det er en hemmelig ingrediens, så dem der spiser dem, de ved ikke hvad de får i munden. Derfor vi ikke siger noget til dem, ja? Altså, det de ikke ved, får de ikke ondt af. Ja, altså, det jeg må sige til det er jo, at I burde jo skrive, at der var sæd i. Altså, det er jo virkelig, virkelig klamt, altså. Jeg har også smagt den pizza, den smagte pragtfuldt, men altså sæd. Fy for helvede. Altså, ja. Hvad fik jeg til at gøre det? Ja, Allan han producerer sådan meget sæd i timen. Ja. Vi skal gøre noget med alt den sæd, du ved. Ja. Det kan ikke bare ryge skrabskab. Det vi spiser, ikke? Det får sædens stof. Ligesom jeg spiser ananas, så dufter min sæd af ananas. Forstår du? Og så vi kunne kombinere Peters og min, ikke? Fordi Peters, jeg spiste spegepølse. Ja, spegepølser. Ja. Og æg, der vil ananas og spegepølser. Det kan ikke lige sammen, ikke? Forstår du? Ja. Du er bare ikke. Det er derfor, det hænger ikke bare sammen. Nej, jo. Derfor, men det her har en rigtig god smag. Jo, okay. Vi vidste nu, ikke? At der kun kom én smag. Slags. Så ved den. Himmelig. Fantastisk. Det er ligesom du drømmer. Lad os spille noget squash. Dette var alt fra Operation P. Vi ses næste gang. Sidelines watching, wishing they was playing the game we playing, but it's all good though. Oh wow, Brooke, what up, baby? Lad os Peter er gået ind på toilettet, kan vide hvad det er, de laver. Hvad er det, de laver? Allan, hvordan kan man gøre det? Hey! Peter Le, hvad er hemmeligheden bag din gode pizza? Jeg laver pasta.